aldrig. Altså, det er min vildeste fantasi, men jeg har lad os se her. Straffe. Er straffe. Er der straffe? Det er der. Nej, det... Og synd for Joe, for jeg synes, han læste det rigtig godt her. Ja, det er jo nærmest, som om han bare bliver løbet ind i, eller hvad, venner? Det kan jeg ikke nå at se den. Stevo var ind i ham. Jeg skal måske også have kommet til at trykke rundt. Det er en vigtig... Det er en vigtig straffespark. For Sønderjysk indtil videre i sæson. Åh, det sætter han ind. Sikkert. Op i hjørnet af Rabæk. 1-0 til Sønderjysk. Ja, bedst, som vi er ved at tale om Nordsjælland, og hvordan det er, de er kommet tilbage. Ja, de er nu stadigvæk kommet flot tilbage i den her sæson med den start, de fik. Men altså lige nu bagud i det her opgør. Mbappé ligger derinde og scorer. Gerne kører det rigtig konsumeret. Skudfinde mål! Åh, skudfinde og mål, Jakob. Du har helt ret. Flot lavet, kontrolleret spillet af Rabæk. Og der gør det 2-0 over Joe og Nordsjælland. Det er altså flot, flot broderet igennem. Og flot, at Joe havde håbet på at give videre til Neller. Nå, 20 minutter til at ændre lidt på det. Det ser svært ud. Jeg synes, det er den mest sådan, kontrollerede indsats. Ah, lige over. Og kører bare lige på her. Skyder! Og scorer! Rabæk! 3-0! Står det pludselig. Det ender simpelthen med at blive en ganske forfærdelig kamp nu for Joe. Det var ikke det her, han tænkte, der skulle ske efter første halvleg. Det er måske ikke de bedste kampe, men det var en af de kampe, der var mest nerve i, ikke? Ja, altså... Lige for det, altså kalder vi 3-0. Eller 4-0. Åh, han rykker målmanden! Og det er ikke bare kan, det bliver 4-0 til Randers og Sønderjyske her. Så ender det med en rundbarbering af Joe Nordsjælland. Ja, han står og danser derude, Rabæk, med sin... Nu er han krop, som var en god indskiftning. Jamen, vi siger, nu er det normalt Joe, vi ser, der danser rundt herinde på scenen, men her er det... Skal han spille ud af fart, og det gør han også allerede her, Nilla. Godt pas. Ja. Et rigtig, rigtig fint mål. Lidt rysten på hovedet herfra. Men altså en fin start. Anilla, 1-0. Ja, en god detalje der. Han laver med skudfinden i første prøvning. Det er faktisk et rigtig, rigtig fint mål. På Nilla af. Sådan lidt, den der, den er god og får også afsluttet relativt hurtigt. Vi ser allerede de her hurtige vendinger. Ja, så er Brauer HK en reducering tilbage i 1-1. Står den så, og hurtigt han fik vendt rundt på chokstarten. Ja. Se om Niller han svarer igen. Det gør han måske der. Det gør han simpelthen. Niller svarer hurtigt tilbage. 2-1 står der pludselig. Hold da op, venner. Han begynder altså at se helt skræmmende ud, ham Niller der. Helt vildt. Og HK er også begyndt at lukke lidt flere mål ind. Vi snakker om i går, at han ikke bare er dygtig offensiv, han har også en jerndefensiv. I går lukkede han, var det 3 ind mod skifter? Ja. Og indtil videre 2 her. Lad os teste nu. HK. Den her! Den er simpelthen Neller! Okay, nu fanden. Så ser vi også lige Bansy deroppe ved HK med det samme. Det er altså 3 udbanede mål nu her på... Hvor langt har spillet? 35 minutter eller sådan noget? Det tror jeg ikke engang, det er, Jacob. Jeg tror ikke, vi er på 35 endnu. Så er der sådan noget mental, psykologisk førstehjælp her. Jeg tror ikke, vi er meget længere omkring 25. Ja. Lidt heldigt, han får den rundt ud til Christian, men han banker på hver gang, får bolden. Ja, 25. Spiller en god kamp, Neller. Stille roligt. Rigtig. Der er ikke nogen, der har slået HK endnu i den her sæson med 2 mål. Det er Neller godt på vej til. Come on! Ja, så er der godt! HK, det må være lidt sursødsovs det her, når man tænker på, at få en 4-0-føring serveret, og med tanke på, at du var en af de mest værdige spillere i ligaen. Det, jeg synes ikke rigtigt, man kunne se, det var dig, der spillede derude. Nej, altså, det er nok den ringeste kamp, jeg har spillet i, hvis ikke kun FIFA 21, så hele mit liv. Jeg ved ikke, får en dårlig start, så det gør alt forkert. Ikke nogen balance, defensivt og offensivt. Heldigvis så får vi 3 point, og det er det vigtigste.
Det handler ikke om individuelt, men det var ikke godt nok for mig, og det skal også være bedre, men ja, vi tager de 3 point. Selvfølgelig, selvfølgelig. Men hvad er det, der gør det? Er det Nillers fortjeneste, eller dig selv, der ikke rigtig? Han spiller også en god kamp, og så får jeg en dårlig start, og så slår jeg hjernen fra fuldstændig. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Niller? Ja. Det var sgu tæt på det umulige, mand. Det var tæt på, ja. Men, som jeg sagde i starten, eller før, interviewet før, at det var, man skal aldrig sige, at det var umuligt. Og jeg skal håbe på, at FIFA nu går ud og møder sig. Jeg skal sige, at mit tredje mål var, at FIFA kunne bestemme af mig. Jeg tror, at den takling, som Hugo lavede, vi gik bare ind op med Ronaldo. Og så skød den ind i post. Jeg er meget kynisk første af dig. Kan man ikke sige, ja, nej. Jeg har et par chancer, som egentlig godt kunne have været nål. Men Hugo spiller meget kontrollerende. Det gør også, at jeg får så få chancer ud af det kynisme, jeg egentlig havde i dag. Ja, altså. Det var som om, du skulle lige gennem nogle kampe for lige at lige vente til scenen måske og så videre, men der er jo nogle spillere, der spiller bedre, når der er tilskuer, og så er der nogle, der måske spiller bedre, når der ikke er det pres for den energi. Har du det sådan? Jeg vil ikke sige, at det presser godt eller noget. Jeg har ikke mærke til sådan så meget med tilskuer eller uden tilskuer. Det tror jeg ikke, det betyder så meget for mit niveau. Så jeg ser rigtig, at jeg skulle egentlig bare i gang nu. Virker det som om i hvert fald, at det kører nu. Desværre ikke nok til 3 point, men ja. I hvert fald tak for sindssygt god underholdning. Tilbage til jer, gutter.